Ja, vi vil nu prøve at gå ind i Picasa, som vi har installeret, og prøve at redigere nogle billeder. Vi finder vores Picasa-ikon på skrivebordet, og vi dobbeltklikker. Når man kommer ind i Picasa, så åbner den der, hvor vi lukkede den sidst. Og vi kan se over til venstre herovre, der er der nogle mapper. De er i dato-rækkefølge med årstal. Og jeg kan gå ind og klikke, og så kan jeg se, aha, der er nogle billeder fra noget skov her. De ser godt nok noget mørke ud på skærmen her. Jeg vil lige prøve at tage sådan et billede her, og så kunne jeg godt tænke mig at få det rettet lidt til. Hvis jeg dobbeltklikker på det, så kommer jeg ind på et nyt skærmbillede, og hvis jeg starter over til venstre, så kan jeg se øverst, der kan jeg gå tilbage til biblioteket, og lidt længere nede, så er jeg inde på det faneblad nu, det hedder enkle forbedringer. Jeg kan gå ind i noget, der hedder justeringer, og jeg kan tilføje i billedet nogle effekter. Det vender vi tilbage til. Den første, det er beskære. Hvis jeg ønsker at beskære, skal jeg klikke på billedet, og så skal jeg gå ind og så sige, marker den størrelse, jeg nu vil have billedet. Lad os sige, at jeg vil have det sådan her. Så kan jeg flytte rundt med den firkant. Det er det, jeg har valgt. Og jeg kan gøre det større. Og jeg kan gøre det mindre ved at trække i kanterne. Hold venstre musetast nede, og så træk i kanterne. Når jeg er tilfreds, så går jeg hen til venstre, og så kan jeg se eksemplet. Jeg kan også sige anvend, for jeg er godt tilfreds nu. Så jeg siger anvend, og så har jeg lige fået skåret lidt af billedet væk. Det jeg ikke vil have med. Sådan. Så kan jeg gå ind. Det sker nogle gange, at man holder kameraet lidt skæv. Hvis jeg klikker på ret op, så kan jeg på skyderen hernede dreje billedet. Og der er sådan et gitter, som man kan se. Nu vil jeg ikke... mit billede var ikke skævt, så jeg siger bare annullere. Men man kan gå ind og rette det op her. Hvis der er røde øjne, der er ikke røde øjne på det her billede, der er billede ude i skoven, så kan man klikke på den. Og hvis jeg klikker på prøv lykken her, så går den ind og prøver at rette billedet. Nogle gange så virker det rigtig godt, og andre gange så kan man ikke bruge den her mulighed. Men jeg kan prøve at klikke på det her. Vi kan prøve at se på billedet. Og der skete faktisk ikke ret meget, fordi der er noget lyst i billedet, og der er noget rigtig mørkt. Så det kan vi lige så godt. Der skete ikke rigtig noget. Hvis jeg går ind og trykker på automatisk kontrast, så gør jeg lidt af det samme. Men så er det kun det lyse og det mørke. Den rører ikke ved farverne. Det gør den så ved automatisk farve. Og der skete en lille smule, kunne jeg se et billede. Bladene blev en lille smule mere grønne. Jeg kan prøve at fortryde, jeg ved ikke, om man kan se det. Det er meget let. Sådan. Hvis jeg vil skrive en lille tekst på billedet, så kan jeg gå ned og vælge ABC her, og så står der, med grøn står der faktisk her midt i det hele, skriv en lille tekst. Nu kan jeg lige vælge min tekstfarve her, og den kunne jeg så sige, den skulle være hvid. Jeg trækker bare lige min pipette ind, sådan, så er teksten hvid, og det kan man se herovre. Hvis jeg klikker herover, så jeg kan også klikke her nede, så kan jeg skrive teksten. Så vil jeg skrive i skovens dybe stille ro. I skovens dybe stille ro. Sådan. Når jeg er tilfreds med det, så kan jeg klikke anvend. Og jeg er ikke helt tilfreds med placering. Jeg tror, jeg vil placere det over i den ene side her. Måske kunne jeg godt tænke mig en anden skrifttype, eller gøre den større. Hvis jeg trækker til højre her, i billedet her, så bliver det lidt større. Men nu kommer det jo uden for billedet, så jeg vil gerne trække det ind, så jeg går op i kanten, og får sådan et kryds her. Og så kan jeg trække det ind. Nu det er meget voldsomt, så jeg vil gå ind og gøre det lidt mindre. Sådan, det ser lidt pænere ud. Måske skulle jeg ændre skrifttypen. Lad mig se herover til venstre. Er der nogle muligheder her? Jo, der står sørme skrifttype. Den er Arial her, og jeg kunne jo prøve at gå ned og tage en anden font. Og mens jeg skifter ned, så kan man med det samme se, hvordan skrifttypen vil komme til at se ud. Og de fleste computere har en hel del skrifttyper, og så på et tidspunkt så finder man
en, som man sådan synes, der ser flot ud, der passer til billedet. Jeg vil lige prøve at køre lidt længere ned. Det var lige for voldsomt der. Og det var mere sådan, jeg tror, den der, den ser rigtig flot ud. Så kan jeg vælge at gøre den fed. Det er ligesom inde i et tekstbehandlingsprogram. Så bliver den fed. Og hvis jeg vil skråtstille den, det tror jeg faktisk gerne, jeg vil. Det ser rigtig flot ud. Så jeg skråtstiller den. Det betyder at lave en streg under. Det synes jeg ikke passer til det her billede her. Når jeg nu er tilfreds med placering og det hele, så skriver jeg anvend. Sådan. Så nu har jeg et billede, hvor der står i skovens dybe stille ro. Vi kan lige prøve at se her. Hvis jeg tager skyderen hernede, så kan jeg faktisk forstørre billedet ret meget. Og nu går den lige ind. Og så kan jeg tage den her, og så kan jeg køre rundt med billedet, og så kan jeg se. Jamen det ser jo helt fantastisk. Det ser rigtig flot ud, min tekst. Godt. Så vil jeg gå tilbage til biblioteket. Så kunne jeg vælge et andet billede. Prøv at tage det her billede her. Det er et billede taget ind i skoven op mod himlen. Jeg prøver lige lykken her, så ser jeg, der sker noget. Nej, det var ikke ret meget. Det blev en lille smule mindre blåt. Jeg kan lige prøve at fortryde. Så må se, om man kan følge med og se, om der kan ske noget. Sådan. Det er ligesom, der er sådan et blå skær hen over billedet. Man kalder det blåstik. Og det kan man så ret. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan oplyse det en lille smule, se lidt mere af blade. Så nu bliver det jo helt grønt, det her. Oplyse mørke områder, det er en af de funktioner, som jeg holder rigtig meget af. Der er mange billeder, der er en lille smule for mørke, og så kan man gå ind og lige få nogle detaljer frem i de mørke dele af billedet. Og når jeg er tilfreds, jamen så går jeg bare tilbage. Sådan. Og det var så det for denne gang.